Denne øvelse har til formål at træne dine brystmuskler. Til øvelsen bruges en skrå bænk med en vinkel på ca. 45 grader og to frivægte. Øvelsen bør ikke laves med tunge vægte, og det anbefales, at du har en hjælper til øvelsen. Grib fat om håndvægtene med overhåndsgreb og læg dig på ryggen på bænken. Sørg for, at dine håndled konstant er rette og at dine fodsåler altid er på gulvet. Løft håndvægtene op i næsten strakte arme med let bøjet albuer. Dette er udgangspositionen. Sænk langsomt håndvægtene ned til siderne og træk vejret ind. Hæv håndvægtene tilbage til udgangspositionen, imens du puster ud. Gentag øvelsen.